God dag, mine damer og herrer, Jesper Dagen her. Lige hurtigt en videoen starter, så vil jeg lige informere om, at min YouTube-kanal den er blevet partner med KeyTrust, som er et sted, hvor I kan købe spil meget, meget billigere, end I gør ind på Steam og Uplay og Origin. Det er meget simpelt. I går bare ind, finder det spil, I vil købe, så køber I det, så får I tilsendt en kode til jeres e-mail, som I bare indtaster i det program, I nu har købt i, altså enten Steam, Uplay eller Origin, eller hvor I nu har købt det henne. Og I kan spare mange hundrede kroner på at købe det derinde. Oven i, at I kan spare så mange penge på at købe det derinde, så hvis I bruger rabatkoden JesperTheDane, hver gang I køber et spil, så får I yderligere 10% rabat oven i købet. Så skynd jer ind og se, hvad for nogle spil de har. I kan få nye spiltitler meget, meget billigere. Nogle af dem, jeg har kigget på, som lige er kommet på Steam blandt andet, der sparer man op til 150 kroner ved at købe dem ind på KeyTrust. Så hop ind og kig, om der er nogle spil, du kan lide derinde, og husk at bruge rabatkoden JesperTheDane, så får du 10% rabat oveni. Så, men ja, lad os hoppe ind i spillet, og så ses vi derinde. Peace! God dag, mine damer og herrer, JesperTheDane her, og velkommen til, jeg skulle sige tilbage til noget Hitman, men det var fordi jeg faktisk, jeg sad og optog et helt afsnit af Paris-missionen, og fandt så ud af, at mit optagerprogram kun havde optaget den her introskærm. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg kunne høre lyden af det hele, og den viste også hele den time, jeg havde optaget, men ja. Så jeg starter med Italien. Frankrig, eller Paris-missionen, det var en mission, som var den første, der blev åbnet, da spillet kom ud. Så jeg gætter på, at mange af jer har set den. Hvis I godt kunne tænke jer at se mig spille den, så vil jeg gerne gå tilbage og optage den. Men så skal I bare lige vide, at jeg har klaret missionen, så jeg ved, hvad der sker. Bare lige så I har det mente. Men vi starter i Italien, fordi at, jeg har ikke prøvet nogen af de andre missioner. Der er et par stykker, så dem har jeg ikke prøvet endnu. Så ja, lad os springe ud i det. Og hvis I kan lide videoen, så husk at droppe det like. Well, tomorrow. Yeah, do it. Good morning, 47. Your destination is the coastal town of Sapienza, also known as the Jewel of the Amalfi Coast. Your target is a former client of ours, Silvio Caruso, a brilliant but troubled bioengineer employed by the Ether Biotech Corporation. Renowned for his early stem cell research, Caruso is now reportedly working on a far more disturbing project. A DNA-specific virus able to infect anyone, anywhere in the world. Imagine a bullet, fired in any direction, passing through countless bodies without inflicting harm, invisible and undetectable until it strikes its target. A world of armchair assassins killing with impunity. This is what awaits us, unless Caruso is stopped. Our client, one of Ether's major private stockholders, wants the project cancelled on ethical grounds, but without destroying the company in the process. She has asked us to eliminate Silvio Caruso and destroy the yet unfinished virus prototype. You will also need to deal with Caruso's lab head, Francesca DeSantis, a high-level Ether employee and cutthroat corporate climber, who holds intimate knowledge of Caruso's research and could potentially carry on in his place. This is no ordinary contract, 47. Caruso's virus is a serious threat to our craft and trade, not to mention our core ideals. So failure is not an option. I'll leave you to prepare. Failure is not an option. Nå, så lad os se, hvad vi tager med. Gå ved, at man kan have noget andet tøj på egentlig. Ja, altså nu er det jo hans ikoniske røde slips der, men nu er vi også i et varmt land, så vi tager bare sådan en på. Ja, lad os springe ud i det. Okay, hun ser meget ældre ud på det der billede der, end hun gjorde inde i selve introvideoen. Francesca DeSantis. Silvio Caruso. Welcome to Sapienza 47. Tak. Silvio Caruso's family home is right across the square. The bioengineer suffers from acute travel phobia, so the Ether Corporation has installed a state-of-the-art field laboratory somewhere below ground. Expect security levels to rise as you get closer to the virus. Good luck, 47. Det havde jeg sådan set også regnet med. Stop blending in. Okay. Hello.
Vi ser lige, hvad for noget intel vi har på dem. Akin, se for somewhere in town. Okay. Så vi har en, et safe house igennem vores firma et eller andet sted her i byen. Jeg ved egentlig ikke engang, det har jeg ikke fået brugt endnu, hvordan man åbner mappet. Hvis man kan det. Der. Okay. Bum, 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 bum. Det er vores target. Vores andet target. Hvorfor kan man ikke se safe house? Kan man virkelig ikke se safe house nu? Nej. Nogen bare ikke. Så må vi jo bare prøve at se, om vi kan finde det et eller andet sted. Rocco! Get down here this minute! You can't be late for your first day! Relax, it's all good. Just gotta put some pants on. Hey! Talk nice to your sister. Look, I got you this job. So just do as I say, or Chef Marcello will be angry at both of us. Oh, please. Han arbejder i køkkenet, ham der. Eller noget tjener noget. Det gør det i hvert fald se på det tøj, hans søster havde på. Så den chance misbruger vi lige. Det må vel så være herinde, han skal forestille at være. Hvad? Kom du åbne døren eller noget? Tak. Someone help me. Hvad snakker du om, someone help him? Hvordan ved du, jeg lige har slået ham ud? Det kan du da på ingen måde at vide, mand. Come on. Seriøst. Prøv lige at se, om vi kan smide ham ud over her eller andet sted. Nå, nu finder alle sammen ud af det. Jamen, det var super. Det var ikke lige det, der var planen. Det gik ikke lige helt som planlagt. Har han tænkt sig at komme ind, eller... Nej. Command, I'm here now in the area. Så gør vi det bare sådan i stedet for. Fordi så kan vi tage hans vagttøj på i stedet for. Fordi jeg tror, vi har adgang til at komme ind flere steder som vagt, end vi ville have haft, hvis... Hvis vi har klædt ud som tjener, så vi bruger ham her i stedet for. Så skal jeg bare lige finde ud af, hvem der ved. Fordi når de har en prik over sig, så betyder det, at man ikke kan gå forbi dem, fordi så ved de nemlig, at man ikke arbejder for dem. Men det ser ikke ud, som om der er nogen her nede, der er en prik over sig. Så det er super. Kan man køre på knalderen? Nej. Det må jo så egentlig et eller andet sted betyde, at vi bare kan gå ind. Ja, fordi han genkender os heller ikke om der. Hey, what's up? Der er en deroppe. Han genkender os, hvis det er. Så ham skal vi holde os væk fra, ham der sidder der på altanen. Og det er, hvis de for eksempel er vagtchef og sådan noget, så er det jo dem, der har ansat en. Nu bliver vi opdaget et kamera. Vi saver lige, hvis der sker noget, så kan vi starte herfra igen.
Yes. Let's hope the escaped critters haven't had time to multiply. Så prøver vi lige at se. Der er to mennesker deroppe, der ved jeg ikke arbejder der. Det er hende dame. Og så har manden, der står dernede. Og alle dem, der står rundt om ham, de ved, jeg ikke arbejder for ham. Så hopper vi bare ind her. Dernede. Nu skal vi lige se, om det er... Godt nok, det var det ikke. Romantisk brev. Francesca DeSantis is evidently having an affair with Caruso's golf coach, Roberto Vargas. A notorious ladies' man. Vargas has turned DeSantis's bedroom into a candlelit love nest and plans to call on her after his golf lesson with Caruso. Well, she okay. should know better than to mix business with pleasure. Men kan vi så ringe til hende og så sige, at... Ja, der skal vi jo nok have fat i ham golftræneren først. Det er ham, der står derude. Det var meget heldigt, at jeg fandt det her sted her. Fordi at... Så kan vi få slukket for videokameraerne. Om det er, han skal ikke komme ind, fordi han ved, at jeg ikke arbejder her. Hvor fanden er stikkontakten til at... den kan vi godt få brug for på et tidspunkt. Til at slukke det her security systems ting. Peep. Nå, ja. Altså i Paris-missionen, der var der en... En stikkontakt, man kunne bruge til at... Nice, der kan man gemme sig ind i den dragt der. Til at slukke for hele det her alarmsystem her. Bare sådan, så man ikke bliver videotaped. Fordi der er vi jo allerede blevet. Men det ser ikke ud som om, at vi kan. Nå, fuck it. Det er da ikke det værste af det værste. Altså, hvis de alligevel bare skal dø, så... Men vi skal ud til ham der coachen, han går derude, men der står en vagt lige der, som ved, vi ikke arbejder for ham. Så vi skal finde en eller anden måde at komme derud på. Og lige nu ser det kun ud som om, at det er den her vej, vi kan komme. Ja, han går der. Francesca. Der skaber ham, der står der, er også lidt af et problem. I know, I know. I'm not the one who calls. I did say that. Hey, that can change. So... Det skulle ikke undre mig, at vi kan tænde et eller andet elektrisk noget. Han står lige der. Jamen, der ved jeg ikke arbejder, så det skal jeg passe på. We'll meet up in your room, okay? I'll call you as soon as Caruso lets you on the hook. He's unusually patient today. Jeez! This here, you to blame for this? Excuse me. Is Silvio Caruso? Okay, det var lidt dumt. Sådan skulle jeg ikke have gjort det. Vi loader lige. Det var ikke meningen, at han skulle have opdaget mig så hurtigt. Men jeg ved, jeg skal bruge den. Det er bare lige med at gøre det. Sådan der. Så kan jeg miste det her tøj på, og... Kaster dem ud over her.
gøre det sammen med ham her. Inden ham vagten kommer ned. Skøt dig, skøt dig, skøt dig. Sådan der. Og så var der en mobiltelefon her et eller andet sted. Hvem blev den af? Samle op og så bare gemme den på os. Der var den. It's me. Roberto, Silvio let you off early. I want us to meet your room. I should say no. But you won't. See you soon. Utroligt, hun lige har snakket med ham, men ikke kan høre forskel på vores stemmer. Det er sgu meget klart, synes jeg. Okay, så ser vi os lige der. Sådan der. Og der er nemlig kun de to targets, der ved, jeg ikke arbejder som golftræner. Lige nu i hvert fald. Så det er super. Jeg må så selvfølgelig ikke være inde i de her områder her, fordi at jeg ikke længere forklædt som vagt. Jeg skal bare lige være sikker på, at jeg ikke bliver opdaget, når jeg går ud. Ja, sådan der. Super. Så trespasser ikke mere. Så kan vi nemlig løbe op til hende. Hun går der. Ham der ved godt, jeg ikke arbejder. Det er rengøringsdamen. Okay, nu var der faktisk i positionen helt. Okay, alle ved, jeg ikke arbejder her. Super. Hun er på vej ned nu, hende der. Det skal jeg lige passe lidt på. Hvor fanden er hendes rum egentlig, han? De to ved ikke, jeg ikke arbejder her, men alle inde i huset ved, jeg ikke arbejder her. Nu skal I se, fordi over fra den anden bygning af, der kunne man komme op på et tag. Og her er der også en anden sal. Kan man komme op på... Eller det går man på, hvor hendes værelse er. That is Francesca DeSantis. The late Mrs. Caruso was very attached to it. Okay. Nu kommer de her. Det var ikke meningen. Det var slet ikke meningen. Ja. Hun står lige der. Gud ved, om jeg så kan... Jeg skal vende med, til hun står med ryggen til. Fordi hvis jeg går ud nu, så kommer jeg direkte ud til ansigt på hende. Så kan jeg kun slå hende, men det kan vagterne høre, hvis de står lige ude foran. Hvilket de gør, der står egentlig der. Target down. Next up, Silvio Caruso. Derover. Var jeg godt nok at kigge her i forvejen, men tager lige ud. Og så tror jeg lige, altså, det kan jeg jo ikke engang. Men mindre jeg kan komme igennem her. Fordi så tror jeg, vil tage vagttøjet på igen, fordi vagterne, de har adgang til en del flere steder, end en golftræner har. Så det tror jeg i sig selv nok vil være en meget god idé.
Sådan der. Så kan jeg bare finde mig en måde at slå ham ihjel på. Bare. Men det skal jeg. Han går derude i gårdhaven hele tiden. Så det er... Hvordan kan jeg komme ud i gården nu, når vi er opdaget alle dem der? Indgangen dertil, og... Så altså, vi skal over... ...til den her bygning her, det kommer vi sgu nok ikke under. Og så skal vi ovenpå... ...indfør nedunder. Jeg ved ikke, om vi kan gøre noget opfra, men det er sådan set bare for at få et større overblik. Over selve området. Åh, der er en der er ved at se mig. Åh, det er derop. Ham skal jeg lige passe på, fordi han ved godt, jeg ikke arbejder. Og han går lige der, om jeg skal slå ihjel. Hold da kæft, mand. De er alle steder. That is Silvio Caruso. Det er jeg godt klar over. Men vi bliver nødt til at... finde en mulighed for at slå ham ihjel. Men jeg kan ikke rigtig komme ovenpå, fordi der går rigtig mange derop, der ved jeg ikke arbejder, og der er også en på vej herop. De er fandme alle steder. Okay, han går så den anden vej. Jeg så også ikke engang ham der Caruso, han gik herned. Omkring, jeg ved så ikke om han går hele vejen herned til slottet hernede. Det kan egentlig godt være, han gør. Nej, det tror jeg ikke, han gør. Jeg tror ikke, han gør hele vejen herned. Det må være indgangen til selve laboratoriet. Mindre vagter, jo bedre. Have you noticed how security is getting tighter and tighter, especially around the lab entrance? That's because Caruso is creating a monster. Wait, really? Oh, you schmuck. Boom, boom, boom. This fucking fuse box, I swear to God. Jeg skulle faktisk bare have... Okay, vi prøver lige noget her. Jeg kan ikke save mig hernede. Pis. Nej, ved du hvad? Inden vi overhovedet begynder at tænke på laboratoriet, der skal jeg have dræbt ham der lige meget hvad. Så lad os starte med ham. Jeg skal ikke tænke på 100 ting på en gang. Det går bare galt. han er lige der. Okay. Så prøver jeg lige noget. Fordi jeg ved ikke, om de kan se hernede fra, at det er mig, der så gør det. Det kan de så godt, fordi der står en masse vagter.
Men det er alligevel prøve. Og jeg ved godt, det er meget optimistisk, det her. Caruso is down. Understand? Caruso is down. Two targets down. Now destroy the virus. Okay, people. You need to leave this area for your own safety. Woo! Gotcha. Loud and clear. Command, how do you read? Over. Caruso is down. Skide godt, så de er ingen ens om det er mig. Garden's clear. Repeat, garden is clear. Over. Begynder folk at komme herned af, eller tjekker de kun derop? Så ud som om de kun tjekker derop. Fordi hvis vi så... Det er bare fordi, hvis jeg fucker op i et eller andet, så... Så er det lidt nemmere, at man ved, at... Man bare lige kan løbe... Ah, fuck, de kommer herned af. Pisse os. Ellers så kunne jeg tage de der tre ud med det samme, nemlig. Men hvis, hvis der kommer folk hernede af, så bliver det lidt svært at gøre det på den måde. Det gør han heller ikke. Stopper han? Negative command. Got nothing so far. Oh, shit. Utroligt. Tak. Listen up. Everything appears normal, but it ain't. So stay sight. Back to work. Affirmative. Standing down. Okay. Så prøver vi lige det her. Damn it. Nope, no way. I need assistance over here. You have anything? Surround. Take him down. We got him. They got. What the boy? Damn it. Der er slet ikke nok skud i det her. Okay, det går ikke. det var måske lige lidt for optimistisk. Jeg troede faktisk ikke, der stod så mange vagter, når først man kom ind heller ikke. Men jeg vil så til gengæld også sige, at for det første ved jeg ikke engang, om det her det er indgangen til det der lab der. For det andet, så ved jeg faktisk heller ikke, om der er en indgang hernede. Jeg har ikke været nede og tjekke det her område her. Moving on to Delta Zulu. Men nu prøver vi lige at tjekke. Hvad er det, han har her? Så kigger jeg det igen. Det er faktisk lidt unødvendigt og nej, unødvendigt er det faktisk ikke. Fordi der er jo nok en større... giver nok mere mening, at der render en... sådan en her rundt, end en vagt op fra haven af. Så en her, jeg kan ikke lige huske, hvad sådan en kemiker hed. Der er folk på vej. Dammit, det kunne man ikke. Man kunne ikke sprinte, mens man bærer ham her. Okay, han var så faktisk kun gardner ham, da han var ikke engang vagt. Men lige meget hvad, jeg blev nødt til at dræbe ham, når jeg skulle bruge det her tøj her. Så. Det var ikke fordi, han var sluppet alligevel. Nå, hvilken vej skal man så? Jeg aner ikke, hvilken af vejene, der fører ned til... I need to pat you down, if you want to proceed. Piss os, det kan han ikke, fordi jeg har... Jeg har en pistol på mig, så det går ikke. Så bliver jeg nødt til at droppe den først. Nå, det må jeg jo så gøre. Så
Selvom jeg ikke er meget for det, men der er ikke rigtig så meget andet at gøre. Chaos Silence pistol. Kan vi sådan et eller andet target, eller den sådan quick to move to come to a high location. Ja, jeg kommer bare ikke sådan decideret til at bruge den. Nå, jeg kan ikke smide den alligevel, så kan vi lige måde. Entering the Aether Lab requires a key card and a uniform. Ja, men jeg har begge det. It seems both are within reach. Sir, it's just a routine pat down if you want to get through here. Nothing to worry about. It's simple protocol. Det ved jeg da godt, jeg arbejder her jo. Så det er da godt klar over. Okay, sir, you can go. Tak. Use. Mr. Santos, please acknowledge. Okay. Okay, nej. Jeg kunne ikke så taget ham ud, så tager jeg hans pistol. Der er mange her, der godt ved, at jeg ikke arbejder her. Ethers Field Lab. You made it. The virus prototype will be close by. Look for some type of quarantine unit. Hallo. Education to wear that coat, huh? Ja. Det må nok sige. Jeg gemmer ham der. Hvad fanden, der ligger allerede lig? Hold om. Sådan der, så er der lige pludselig ikke særlig mange, der vidste, at jeg ikke arbejder her, så det er godt. Okay, vi skal finde et sted, der ligner... Okay, der stod så lige to der, der vidste, at jeg ikke arbejder her. Det var lidt tæt på. Det kunne galt det der. Goddammit, det var ikke meningen. Lad nu, hvorfor siger den selv, at jeg skal trykke X for at slide, hvis jeg ikke skal trykke X for at slide? Searching? Search efter hvad? Der står også to derovre, der ved jeg ikke arbejder her, men det her, det kunne godt ligne sådan en kant. Derovre, det ligner ikke. De ligner jo alle sammen sådan nogle karantænetelte, mand. Jeg skulle vel aldrig bruge det fly til at flygte. Der står også nogen derovre, der ved jeg ikke arbejder. Dammit. Og en derovre, what the fuck? Hvordan skal jeg få ham taget ud? Come on, der står to vagter og kigger på hinanden her. Jeg kunne selvfølgelig... Okay, det er også sådan set fuldstændig ligegyldigt. Right. Well, this is the control panel for the air purification system. We're at a critical stage of development. Er det ikke en dør der? Jeg tror sgu, det var en dør. Yes. We use a new compound that breaks down the protein coating, which protects the virus. Hey. Effectively killing it by damaging its DNA and RNA, so it neither infects cells nor replicates. In case of an accident, the central lab unit is kept perpetually doused in chemicals to stop the virus prototype from spreading. Entering without a hazmat suit is sure to be lethal. The air purification system is able to clear the toxin, but the controls are only operated by senior lab personnel. Now all we have to do is tame it. Anyway, the air purification system clears the toxin, so you can enter without a hazmat suit. Just don't do it unless you're in a hurry. Thank you. Duly noted.
Okay, de der to, de er senior scientists. Så det er en af dem, jeg skal have nakket. Hvilket ikke kommer til at ske. Tag på tanke af, hvor fucking mange mennesker der er over det hele. Jeg skal lige se. Gå ved, om jeg kan... Når de ikke står og kigger på mig. Kan jeg så ikke bare bruge den af? Men igen, hvor Faneø er indgangen. Right. Who would in turn infect thousands and so on. Never enough security. Thanks. A ripple effect. The ripple spread. Oh yeah. Out across the earth. I'm not sure I know who you are. Trespasser slipped through. Get him. Hvordan er jeg en trespasser, bare fordi jeg går herind? Jeg er en motherfucking bugt. Any intel on the possible suspect? Holy shit! Hvad kalder han? Kalder han en hippie? Get him! Shoot him now! Stay focused, gentlemen. Don't let the strays get you. I'll cover you. Go, go! Kan de også komme ind der, mand? That's affirmative. The snake's gone hiding. Echo Alpha, can you see him? He's gone. The damn Joker pulled a Houdini. Target's gone. Holy shit. Hey! Oh my god! Jeg vil gerne lige indrømme, bare lige sådan, så I også er med på det, at det her gik absolut ikke som forventet. Det her var absolut ikke det, jeg havde regnet med ville ske. Vil jeg gerne lige pointere. Jeg savner min Thailand, så det er altså som om de rammer lidt bedre. Åh, lige øjet. Læg stille. Ja, det tror jeg, du gør. Jeg gad så godt at vide, hvordan fanden han nåede at ramme mig der. Nå, der kan ikke have flere skud. Fair nok. Løb! Jeg har ikke tid til at tage mig af. Der. Okay, jeg ved godt lige, at det ikke gik sådan helt, som jeg havde regnet med, og måske ikke var så stadig. Men jeg havde altså ikke regnet med, at de ville komme efter mig, bare fordi jeg gik ind i det der rum der. Jeg troede altså ikke, det gjorde noget vagt, der gik der. Det gad jeg sgu ikke vente på. Uh,
De ved vel stadig godt, det er mig. Command, area is clear. Please advise. Over. Lige på det vent. Area is clear. Ja, lige skudt en deres mand. Jeg bliver nødt til... Oh, shit. Oh, shit. Det var et dumt tidspunkt. Begyndte at reload. Og er du sindssyg, hvor den sprayer, den her? Rekylen på det her, mand. Hold da kæft. Nu kommer der også vagter op fra haven af. Hold da op. De indkalder der al sikkerhed, der overhovedet er. Jeg har så også lige dræbt sådan 1000 af deres mænd, så det kan jeg godt forstå, men... Ej, hvor er der rekyl på den her, mand. Skal du nok ikke stå og sige, når jeg kommer løbende imod dig, så skal du bare holde din kæft og håbe på, at du overlever. Hvad fanden? The security's in the dark about the incident. A few at the company knew about the virus. Not even the board. Must have been someone at the lab. I understand. I'll get to the bottom of this. Boss is unhappy. I followed you from Italy. I guess when you're invisible, you stop looking over your shoulder. You did this. Iago exposed you. ICA did the heavy lifting. I just pulled some strings. Yeah, you mind? How do you expect... I play dirty. That's how you defeat a stronger opponent. You strike from behind. Now give me the key. You have a family? Trust me, if there's a weakness, Providence will find it. Take my chances. The key. Fine. Won't do you much good. It's funny. Cobb said the same thing. Thank you, messenger. Don't. I just killed you. Then we're even. Nå. Ja, ja. Men altså, det var sgu en meget sjov mission, men hold da op, den gik ikke ligesom jeg. Og nu var jeg nået så langt, fuld stealth. Og så fordi jeg kommer til at gå ind i et rum, og jeg tænkte bare, at jeg gad ikke skulle til at tage det forfra. Så jeg tænkte, fuck it, nu skyder vi alle. men ej, det er ærgerligt. Det var det sidste, jeg manglede at gøre, det var at smadre den der virus der, og så havde jeg klaret hele missionen i stedet. Det er altså lidt ærgerligt. Hvad fanden, vi prøver lykken i næste mission, med at der er noget mere stedet der. Men i hvert fald, hvis du kunne lide videoen, husk at smide like, subscribe, hvis du ikke har gjort det, for eksempel, hvis der kommer en ny video. Og indtil der, så ses vi simpelthen bare næste gang. Peace.